kan sige, at de har lavet deres eget bjerg. Det kan den mand, som Per Hansen besøger i dag. Hvad er det, du kalder det her? Det er bjerg. I stedet på. Et bjerg? Et bjerg, ja. Hvor høj er det? Jamen, jeg plejer at se, den er 56 meter. 56 meter høj? Ja, det er fra havs overflade, hvor den regner ned sådan en bjerg ud. Det er også rigtigt. Ja. Men det er da ikke 56 meter herovre? Jo, det er 50. Det er hen over hus. Det er en mor, var kaldt i den. Men det er en mor, det er godt 50 meter. Så selve bjerget, det er altså 6 meter højt? Ja, så at sige. Hvad har egentlig fået dig til at lave sådan et bjerg? Jamen, det er på grund af det. Vi har været meget ødelandet, jo. Det går jo i bjerge. Og så kan kniven komme hjem til aften, jo, fordi jeg er lidt vild i det. Så tænkte jeg, at lave en bjerg her, jo. Vi har rejst, vi har fået inden for de 5 verdens stil. Så tøs, nu har jeg rejst nok, så tøs, når jeg laver en bjerg, så kunne der finde mig her. Ja, her kan man finde Thomas. Og Edith, hende finder vi lige om lidt. Vi går efter lyden. Vi er i Risbjerg, sådan midtvejs på den gamle banestrækning mellem Brande og Blåhøj Stationsby. I det gamle ledvogterhus på den asfalterede kommunevej er det, vi skal finde Edith. Her mellem fine planter og vinranker føler man sig nærmest hensat til Milhavsområdet. Men den nærmeste by er nu Brande. Og musiknummeret er jo også temmelig dansk. Vi forlader Edith lidt, for vi skal have kigget lidt nærmere på det der bjerg. Hvor tit er du her på bjerget? Ja, hver morgen. For at nyde at sol stå op. Men hvis du skal se solen stå op, så skal du også være her tidligt, hva'? Ja, den skal være værst, hvis den skal før med dig. Men samtidig så er det vel egentlig også en ø? Ja, det er en ø. Det er, vi kan gå rundt over. Der er vand rundt omkring. Så det er for at få en bro, en hvide bro. Hvad har fået dig til at gå i gang med hele det projekt, du har her? Ja, det er jo... For 5-6 år gammel fik jeg jo en trekant et stykke ned i en hav, som ingen kunne bruge til noget. Og siden der har jeg gav mig op i havet jo. Og her det er også en trekant. Og dem har mange af, men her det er den bedste, vi har haft. Ja, det er et pragtfuldt sted. En perle i det midtjyske. En rask travetur af det gamle banelegeme, og man havner hos Edith og Thomas. Man kan også tage cyklen hertil, og det har de 2 pensionister faktisk planer med. Altså i dag, der satser vi lidt på cykelcampister. Og det prøvede vi sidste år at være med der sådan. Og, hvad skal man sige, havde skilt op, der kom aldrig en eneste. Så nu i år, der er vi med i en bog, hvor de så kan læse, og nu er vi spændt på, om der kunne dukke nogen op. Men det der med cykelcampister, hvorfor er det I ligesom satser på i fremtiden? Nok fordi, altså den nedlagte bane, som er her udenfor, den kunne være med til, fordi det er beregnet på cyklister. Og ved vi har lavet det her på den måde, at vi har plads til, at de kan både sove i telt her og skulle give en elendig regnvejr, så kan de der komme indenfor. Og det er ikke alverdens penge, den glade vandrer eller cykelcampisten skal betale. En flad tier og overnatningen er afregnet. Hvis der kommer 2 en nat, eller der kommer 2 i næste uge, det kan man ikke lave længere af det. Nej, det er mest fordi, det kan være sjovt. Men bliver det møde de mennesker. Bliver det så sådan, at de næsten bliver en del af familien? Det kan de godt være at blive, hvis de er søde. Så kan de komme ind og få de ammonkaffe for. Så noget i den retning. Jamen, vi vil da gerne snakke med dem, vi brød. De skal da kun komme, og så køre igen. Vi skal da snakke med dem. Så skulle vi gerne da. Det er da sådan, det vi føler, der kunne være lidt indhold i. Så noget som fiskerhajen, har I aldrig besøgt den? Jo, vi har en gang mellem fiskerhajen, den er sådan. Den er flot.
Og jeg tror, at den tager ret mange, man ved det. Den er livfuld. Fiskehejren er nu ikke den eneste fugl, der har kronede dage på stedet. Hvad har du der? Der har due. Små duer. Ja. 3 hvide duer. Sådan. Du skal snydes. Ja. Sådan, Per. De er fine. Hvor tit tager du så nogen frem? En gang i måneden. Passer Nej, de? det her, de kommer frem en gang, men her med børnebørn, de kommer, så skal de have mig sige, hvor hurtigt de går. For det er om en uge, så kan de flyve 10 dage. I nænder ikke til at slagte dem. Nej, det skal slages. De skal lov at flyve fri herude, jo. Her kan jeg få tid til at gå. Og hvis jeg er det. Hvorfor ikke? Nej, fordi jeg går slappe af ved det, jo. Fordi hvis den har en masse i hovedet og spekulation, så de er det. Men den går nu som sådan, så kan den slappe af. Det ser jo sent. Og kroppen bliver træt, men det kan i hvilen og så om aftenen, jo. Selv en foredragssal finder vi på matriklen. Folkedans, fællessang og folkelig oplysning almindeligt her. Vi har lige haft en foredragsholder, jo. Per Bovee, ham der rejste til Nordkap med på Nordbakker. Og der har vi indbøjet vores venner og familie og bekendte. Vi turde annoncere med, for så er der kommet over 200 år, og det er virkelig plads til. Vi var 80 lige knap nok. Og det var, de sagde alle sammen, det var en vældig oplevelse, jo. Hvor mange år bliver I her? Uha. Så længe vi kan passe det, og sådan føler, at det er ordentligt. Hvis ikke vi selv kan passe det længe, så er det bedre, det ene, der kommer til. Når vi kan finde den rigtige familie, der kan flytte ud. Hvad er det, der drager sådan, ved sådan et sted? Det er frihed, altså. Hvor den kan være sig selv. Hvor den kan finde sig selv. Det er faktisk det. Og mens Edith og Thomas nyder friheden, en lille opfordring. Har du en god historie, så skriv et par linjer til TV MidtVest, postboks 1111 7500 Holstebro og mærk kuverten Per Hansen.